Når jeg skal aflevere min problemformulering her i modul 3, foregår det på Flexistories wiki-side. Den åbner jeg her. For at få lov til at skrive min problemformulering, skal jeg lige logge ind heroppe i øverste højre hjørne. Og det gør man altså ved at skrive Flexistorie, og passwordet er så historie. Og jeg har nu adgang til wikien, og jeg skal så finde min flexlærers navn herovre i højre side, og jeg er Nielses kursist, og for at få lov til at skrive min problemformulering, skal jeg klikke på Edit, og det gør jeg nu, og så kan jeg så lige give mig selv lidt plads på wikien ved at trykke Enter et par gange, og nu har jeg så mulighed for at skrive min problemformulering. Og når jeg så har skrevet min problemformulering, skal jeg huske at klikke på Save, og så har min lærer mulighed for at se problemformuleringen.